Goddag og velkommen til Halle EF skole, verdens bedste skole, kan I starte med at sige. I dag vil jeg fortælle lidt om to ting. Først så vil jeg redegøre for begrebet mediedidaktik, og hvilke overvejelser man gør sig omkring, hvilket man skal have et undervisningsforløb med elever omkring medier. Bagefter så vil jeg vise, hvordan man kan implementere brugen af smartboard i undervisningen, og der er så valgt at vise, hvordan man kan bruge smartboard og dens funktioner til at analysere et billede. Og det gør jeg så mest bare ud på for at vise, hvilke funktioner smartboardet har, som kan være smart at bruge. Ja, jeg har startet med at snakke lidt om mediedidaktik. Og mediedidaktik, det er jo så de refleksioner, man gør sig, inden man vil lave et forløb omkring medier. Så det handler noget om, hvilken slags arena man vil bruge, og hvordan man vil bruge dem, og hvordan man skal have det her sammen med elevernes, den viden, de i forvejen har. For i dag snakker om, at elever, de er digitalt indfødt. Så er det lige herovre. Og med det mener jeg, det er, at elever i dag, de er jo opvokset med medier og med tablets og smartphones og computer og sådan noget. Så de har fået det her ind med modermælken. Så man har jo en viden, de her elever har en viden, som man skal formå at udnytte. Og også, de skal ligesom udfordres, så de ikke bare synes, at det er helt vildt kedeligt. Og det fede ved medier, så der kan medier, det er, at der er måske nogle elever, som er måske lidt læsesvage, eller har svært ved at forstå ting, som man skal stå og forklare dem. Så kan de måske bedre forstå, at man viser en film, eller et avisudklip, eller en musikvideo, eller et eller andet. Så der kan man måske også fange de elever, som er lidt mere fagligt udfordret. Så som jeg snakker om før, så har vi her sammenkobling af fritid og skole. Og det er måske en måde, man kan gøre undervisningsforløbet spændende for eleverne på. I og med, at de kan måske få lov til at gå ud og bruge deres smartphone til at filme et eller andet givet. Det kan være for eksempel et reklameforløb. Gå ud uden for skolen og finde nogle reklamer eller andet, og så tage hjem og analysere på dem. Og det synes jeg, det er helt vigtigt at få lov til at bruge deres smartphones. Og hvis det skal helt vildt, så kan man selvfølgelig lave en anden fælles mødeplatform i skyen, som kunne være Wix eller Linenet, hvor man så kunne lægge det op, og så læreren også kan sidde og følge med. Og sådan her. Så har vi forskellige arenaer, og der er forskellige typer medier selvfølgelig. De mest brugte vi har, det er jo nok aviser og film. Jeg ved ikke om det er, men det er altså to meget, meget hyppigt brugte. Man kan sige, at aviser, det er jo selvfølgelig trygt, og det er sådan meget, meget forklarende. Og der får man det hele forærende. Så det er måske ret godt til den fagligt stærke elev. Fordi det er sådan, det kan vi så både over sige, men ja, fordi der skal man bare være god til at læse, og lidt god til at koble tingene sammen og læse. Så har vi fx film, hvor der tit er mange åbne spørgsmål, og eleverne selv kan få lov til at fortolke på det. Og jeg tænker sådan, hvis nu er en elev, som ikke er så fagligt stærk, de har tit en meget, meget stor fantasi og kreativ, så kan de her også føle som om, at de virkelig er dygtige til et eller andet. Ja, det var sådan her. Og så har vi de to mediesyn i forhold til det her begreb, der hedder mediedidaktik. Og der har vi noget, der hedder Canyllo-teorien. Og med Canyllo-teorien, der mener de, at børn får det her ind med modermælken, det har vi haft med sig, de her egenskaber inden for medier og teknologi og sådan noget. Så der ligger udfordring i, at at elever skal gøres kritiske, fordi de bliver bombarderet med alt det her medier og reklamer og sådan noget hele tiden. Og den anden, det er skal jeg lige over kigge hurtigt. Ja, selvfølgelig. Det er den, hvor de unge skal ses som selvstændige subjekter, som selv har en kritisk sans over for det her. Det er ligesom det, man skal forsøge at udnytte. At det ikke bare gøre elever til sådan nogle passive brugere af alle de her medier og alt det, vi får leveret i løbet af hverdagen. De skal ligesom selv kunne udvælge det, de vil bruge, og det, de ikke vil bruge. Så de skal se, hvad der kan være relevant. Og det kan man sige, det er sådan set, at skolens fornemmeste opgave i dag, det er ikke at oplære eleverne i brugen af medier, men mere til forståelsen af dem og gøre dem kildekritiske, ligesom man skulle med tekster for 10 år siden. Det er så den her. Det var så den første del, og så vil jeg gå videre til at vise, hvordan man så kan bruge et smartboard, hvis man skal nu f.eks. arbejde med billeder. Og det er så smart her med smartboardet, man kan på forhånd, så kan man gå ind og finde ud af, hvilke billeder vil jeg gerne arbejde med, og hvilke modeller vil jeg gerne arbejde med. Så kan man gå ind på sin
notebook eller smartbook her. Så kan man se mit indhold, hvor man så i forvejen har lagt sine ting ind. Og der kan man så vælge at sige, at i dag der skal vi arbejde med skæringsmalerne eller andet. Der er så faktisk lige vise en anden funktion, som jeg synes er meget sejt. Så jeg har fundet et fint billede her af en togstation. Og jeg synes bare, det var så sejt, at man kunne lave sådan en her, hvor der hedder, som hedder spejlvend. Når man trykker højklik hernede på smartboardet, og så kan man sige spejlvend. Venstre. Og så lige med det her billede her, så giver det sådan set totalt det samme, om man spejler eller ej. Så det kan man sådan set også kalde lidt synsbedrag. Det eneste er bare, forskellen er bare, at man kan køre til højre, og man kan køre til venstre. Det kan så lave det tilbage igen også. Bum. Det var meget styrt. Det var dagens sjove indslag. Og så kan jeg så gå herop og sige, ja, bum, bum, bum. Jeg har så lavet et billede af skæringsmaleri. Meget velkendt. Hvor jeg så vil starte med at arbejde, hvis nu starter at arbejde med linjer i billedet, altså for eksempel hvor folk de kigger hen, og hvor fokus ligger på billedet. Så har vi sådan en masse forskellige pinde, man kan tage her. Så den. Så ikke. Så lige højre. Så ikke. Ej. Det er altså også en ulempe med smartboardet. Nogle gange så vil den ikke helt sådan være det. Og det ønsker det her et stykke. Så har vi nogle forskellige pinde, man kan bruge. Og der er, ja, jeg skal nok give nogle af dem, men jeg bruger også den, der hedder formgenkendelsespinden her. Når så tegner jeg en lige streg, og så er ikke helt lige, så laver smartboardet lige helt lige for mig. Der kan man blandt andet se, at for eksempel her, der har vi jo selvfølgelig et bål, som er fokus på ham her. Hvor man sortstreger vil en anden farve. Se det. Her. Den skal være, hvad skal den være? Skal den være hvid? Yes, fedt. Videre. Yes! Den er hvid nu. Ej. Sådan der. Og det må blive sort. Og så kan man så se, hvor folk kigger hen. Og jeg synes, noget af det der er sjovt ved det her billede, det er, at man tror, at alles fokus er mod det her bål her. Og det er sådan noget Sankt Hans, men der er faktisk ret mange sådan scenarier i det her billede, og i det her billede, som gør det spændende. Blandt andet her er mand herovre, der står og kigger direkte ned på den her pige her. Jeg synes, han har sådan lidt, ja, det er lidt skummelt blik, men jeg ved ikke lige helt, men jeg tror, han er ved at byde hende et dansk stykke slik eller sådan noget. Men det er så også der, man skal få eleverne til at lave deres egne små historier inde i billedet, eller inde i historien. Og blandt andet også en historie herovre, hvor ham mand, han er fuldstændig ligeglad med det bryllup her. Han står og kigger direkte ned på de børn, der står og danser. Noget andet, jeg synes var ret sjovt, det er det her, det ser ud at ilden læser den her vej, men altså børn, de står her, sådan set midt i den, og det kan jeg ikke helt forstå. Jeg ved ikke, hvad maleren har tænkt. Men jeg synes, det er sjovt, at man kan få eleverne til at fokusere på små ting i billedet. De her folk kigger, der er også 2 damer, der har en samtale her. Yes! Så kan man tage på bilen, så kan man fjerne lidt streger herinde. Så kommer jeg til et af mine yndlingsværktøjer, som hedder tryllepinden. Og det er igen, hvis man gerne vil fjerne fokus fra hele billedet til et mindre perspektivt billede, så kan man have en tryllepind. Og så kan man tegne en cirkel, som står ude ved hatten. Bum! Og så laver den lige sådan et forstørrelsesglas til os. Og så kan den her rundt. Ja, du skal følge med mig. Så kan du køre den her rundt på billedet, hvor du kan se det hen. Og det kan man lave på de par her. Og se, de her er kørende, eller over på manden her. Han står der. Jeg må sige, at jeg har betaget det der med ham, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad det er med ham. Og hvis man kører rundt, så kan man faktisk se, at mange mennesker, de slet ikke har fokus på det bål her. Det er ligesom, det ser ud som om, der er mange, altså der er mange små historier i det her billede. Men det er det tryllepind kan, så kan man lægge mærke til, og man kan få øje på detaljer, som heroppe har et fyrtårn, som man måske ikke har fået øje på det første øjekast alligevel. Og 2 små børn, som egentlig er malet ret betydeligt. Det er sådan lidt om de værktøjer, der så kan bruge på nogen, der er rigtig mange værktøjer, nogle af dem. Hvis du så gerne vil begynde at arbejde med modeller også, for eksempel det gyldne snit, så har jeg fundet det gyldne snit her på nettet, og så har jeg det i mine værktøjer, og så kan jeg nemlig hive det op her. Så tager man det her, og så tilpasser man. Nu vil jeg gerne bare have min... Ej, Sune.
Sådan der. Så vil jeg gerne bare have min indpind til at fjerne pind for, eller min fejl. Så hiver det gylden lidt ind. Så trækker jeg selvfølgelig ud her, så det passer, at vi bruger det. Og så vil eleverne nok sige, vi kan ikke se billedet. Men så kan man lige gå herop. På den her. Og så kan man lige gøre den gennemsigtig. Til en vis grad, som stadig kan se på. Der, for eksempel. Og så kan man lægge det gyldne stykke ind over. Og så kan man så begynde at arbejde med det. Og snakke om, hvordan man kigger ned over billedet. Og her kan du sige, at man kører altid fra hjørnet og så ned til denne hjørne. Og her kan man faktisk også se, at man på et eller andet tidspunkt vil havne nede ved det her, ham manden her. Og pigen, som jeg snakker om, og det er måske også det, der har fanget min opmærksomhed. Så maleren har nok alligevel haft en eller anden plan om, at det skulle man også lægge mærke til. Men det er generelt et billede med rigtig mange gode tolkningsmomenter, hvor man kan lave sådan en historie ud af det. Men det var sådan set det, jeg vil gerne ville vise, hvad man kan bruge. Det er nogle af de ting, man kan bruge smartboardet til. Og der er selvfølgelig 1000 mange andre ting, man kan gøre med det. Blandt andet også, man kan lægge links ind. Hvis du nu ikke lige har taget billeder ned i mit indhold, som jeg har gjort, så kan man bare lægge links ind til den anden side, så måske får billedet en lidt bedre opløsning. Det kan være en smart ting. Og så kan man så arbejde med de her ting på hjemmesiden, hvor man finder det. Og så til slut, så er jeg faktisk, jeg sad og snakkede med en god kammerat som journalist, og han sagde noget meget klogt til mig, fordi jeg sad og fortalte ham, at jeg vil lave det her forløb omkring undervisning i medier. Og han sagde, at det er egentlig sjovt, at man bruger så meget tid på medier i skolen. Nu arbejder jeg som journalist, og jeg kan sige, at om 2 år, når jeg skulle undervise eleverne, så kan det være, at det her mediebillede, det har forandret sig fuldstændigt. Så han synes egentlig, at man skal være sådan lidt påpasselig med at undervise så meget, at det skal vide, hvad det handler om. Men bare der med, at mediebilledet det ændrer sig hele tiden. Altså hvordan man fanger folks opmærksomhed, og hvad der er hipt i tid, eller hvad der er op og ned i tiden. Så det synes jeg også er et meget spændende perspektiv på det. Man skal virkelig også være opdateret, når man arbejder med medier. Men det var tak herfra, og tak til min kameramand, Tanner.